Hej med dig. Vi kan godt blive enige om, at vi alle sammen vi køber med øjnene, inklusive mig selv. Og det gør man også her. Altså, der er jo ikke noget smukkere end den her gudeblomst, vi har her, som blomster med de smukkeste liljeblomster lige nu. Og det afspejler også mange gange vores haver, som blomster på det tidspunkt, hvor vi ofte går på planteskolen. Så reelt så burde man komme på besøg på planteskolen mange gange i løbet af året, og så se, hvad der blomstrer. Så for eksempel den her geranium her, der er jo ikke meget fut i den her. Så hvis du nu er kommet senere omkring juni måned, så vil den her stå med de smukkeste lyserøde blomster. Og på den måde her, så vil du få en meget mere levende have med blomster på mange forskellige årstider. Vi glæder os til at se dig. Hej.